Får man i hovedet? Nej, du ikke af det. Dø nu, lortetræ! Kan du se, det vælter? Ja. Yeah. Fuck, hvor er det beautiful. Ready? Really? Mhm. What the fuck? Yeah, next gen. Jeg har stadig ikke helt forstået det her spil, men... Nå, vi kan prøve at starte med at bygge. Jeg døde. Jeg fik træet ned over mig. Du skal redde sønnen og de andre passagerer og overleve. Er du så inde i den her også? Jeg er lige foran dig. Hvorfor ligner du sådan en faggot? Du er et faggot. Du har blod på røven! Du er på røven? Ja! I på ballen! Altså, jeg ved bukser på, eller hvad? Nej! Du har brun, men Okay. du har blod på numsen. Turn around, din tur. Nej. Let me check you out. Nej, jo, du har sgu da. Jeg har da ikke blod på numsen. Hvad er det her? Igen, jeg ved, man har haft meget voldsom diarré. Nå, men skal vi hoppe ud herfra? Hvad? Hvorfor fortæller du mig om diarré? Jeg spiser lige noget. Nej, jeg bare gå sammen. Hvad er det der til højre? Nede i bunden? Den der mildt, eller fuck det? Nå, det kan du samle op, det kan du spise og sådan noget. Nej, den der til højre i hjørnet. Den der... Nå, det er din mavesæk. Hvorfor er der kryds på? Den blå, det er din energi. Hvorfor er der kryds på? Det er fordi, der mangler noget at spise, sikkert. Hvorfor kan jeg ikke komme herind? Du kan ikke komme ind på sæderne. Du kan ikke komme ind på sæderne. Okay. To-do! Hvad er liv? Er det den røde? Det er røde, det er liv. Det blå, det er din energi. Og så er din Mister du mavesæk. liv nu? Nej. Jo, jeg gjorde. Prøv at gøre det. Gjorde du? Det er nok derfor, du har blod over det hele. Men du har også blod over det. Din trøje også bliver mere rød nu. Jeg står og piller af næsen lige nu. Hvordan gør du det? Jeg har en fugl i hovedet. Hvordan bevæger du hånden? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan nogle random animationer, der kom der. Der har en fugl op på min hånd. Det gør den ikke med mig. Vi har en walkie-talkie. What the fuck? Dør du nu? Jeg tager i hvert fald skade. Gør du? Sorry. Bliver du ved? Nej, jeg hoppede sgu da ned! De her rejsetasker, dem kan vi åbne ved at slå på dem. Så kan man samle mad og sådan noget op. Jeg har stadig ikke forstået pointen af det her spil. Kan vi Overlev. den der fugl her? We must survive. Du kan samle kød fra den. Drop? Hvad kan drop? What the fuck? Hvad var det? Det ved jeg ikke. Et hoved? Et hoved. Nej tak. Nej, jeg tror man kunne spise det eller sådan noget. Nå, men lad os prøve at finde et sted, vi kan sætte den dig op. Det her træ bliver ved med at vælte med gren. Så du kan bære flere. Nå. Lol. Jeg troede, det blev ved med at komme med grene. Du står bare sådan, at du er lidt utæt. Du taber grenen. Jeg tror bare, det der gren, det der træ blev ved med at vælte med nogle pinde. Det er en lille båd. Kan vi hoppe ud over? Ja, nej. Kan vi? Jo. Skal vi? Nej. Kan man dø? Ja. Hvad hvis jeg hopper i vandet? Et survival-spil. Hvad havde du regnet med? At du ikke var så grim. Okay, vi kan prøve at komme ned til en båd der, som der er en spændende ved den. Nede på den båd der. En båd. Der er et ræb. Så kan vi hænge os selv. Det er faktisk godt. Nå, vi kan bruge ræbet til at buge med. Men jeg faktisk, man kan. Kan man det? Kan vi hænge os selv med det i stedet for? Du har altså mega meget blod lige i numsen. Vi kan faktisk vaske ud i vandet, tror jeg. Hvad? Skal vi vaske os? Jeg mener, man kan vaske det af sådan. Så blev du af. Nå, du blev faktisk ren. Ja, det blev det også. Så. Har jeg også skæg? Ja. Du er ikke særlig pæn. Er jeg ginger? Nej, bare rolig. Heller det end dig. Fuck, det er nogle vilde hop, de kan lave. Okay, det kunne de så ikke. Jo, what? What the fuck? De er jo crazy. What?
Okay, det virker lidt Så spammer du bare space-tasten for at komme op. Nej, jeg hoppede sådan, at jeg kunne sådan se, at det kunne komme op. Fuck, de var vilde. Men det er jo flest, ja. Vi kommer ikke lige pludselig til at løbe ind i nogle kannibaler eller sådan noget. Jo. Ej, stop. Du har også patruljer og sådan noget. Patruljer? Ja. Tænk på sådan, hvis du tænder lys om natten. Hvad er det første kannibalerne, de vil gøre, hvis de tænder lys? Stop. Kan du se, hvad der er derovre? Det er, hvor jeg kigger. Gennem træerne. Hvis du kigger lige hen over hovedet på mig nu. Der er en landsby herovre. Skal vi dø? Vi skal lige kigge. Really? Mhm. What the fuck? Yeah, next gen. Tak. Det er hvordan rigtige mænd de gør det. De gør sådan der, og så gør de sådan der. Ja, 3. Okay. Nej. Okay. Skal vi prøve at finde et nyt sted at bygge måske? Ja, lad os gøre det. Jeg finder noget beautiful noget. Lidt pænere sted, lidt mere. Finder og stormer de os alle så? Nej, så det er en rimelig god AI med sådan noget med behavior. De kan sagtens, hvis de opdager, så finde ud af, at de ikke kan slå os ihjel. Det der med hængersikker. Tag det. Jeg har taget det. Så kan vi hænge os senere. Har du taget det? Okay. Jeg troede, man skulle dele en resource, men det skal man ikke. Jeg kunne også tage 3 stykker ræb. Det er fucking mærkeligt. Eller det er jo meget nice for os så. Hvad er det her, vi spiser? Nå, pas på med at spise bær. Too late. Jeg har reddet dem. Fuck, du er dårlig til at beskytte mig i det her spil. Okay, der er pænt nok til. Der er en kanin. Kan vi ikke bygge noget? Jo, jeg tror bare, hvis men vi måske lægger ikke så tæt på det her bygning. Nej. Kan vi ikke bare brush den og så bare dø? Eller nej, ikke dø, men bare smadre den. Nej, det er sådan nogen, der giver dig tæv. Jeg kan tage en arm. Nej, okay, det var tøj. Det var ikke armen. Men du kan sikkert finde nogle gode ting deroppe. Der er flere bær. Pas på bærene. Pas på bærene. Ja, jeg tog dem ikke. Men der er ingen tøj klof på nogle af de der tøjsnore. Det ja, var lige tage noget. Det må gerne også lige hænge noget med. Hvad så? Man, det var meget. Man er bare så paranoid, når man spiller. Ja. Jeg har ikke oplevet nogen af dem der endnu, så det er nok derfor, jeg ikke er så det endnu, men jeg tror nok, det kommer. Lad os rush dem. Nej. Jamen, jeg har jo ikke prøvet dem endnu. Jeg prøver bare at holde positiv attitude. Det er nok. Nå, du fik et andet fra mig af, men jeg ved ikke... Det var sikkert kønssygdom eller sådan noget. Det kan godt være. Vi har kun været her på øen. En dag. Altså, hver gang du trykker E på den, så får du ilden til at blæse op, men det koster blade for at holde gang i den. Hvad laver med mad så? Så du trykker inventory. Ja. Så trykker du på det kød, du vil have. Så du får det i hånden, og så kan du trykke C på bålet. Oh my god. Det var et frygteligt spil. Og så kan vi sidde her og hygge os. Kan vi brændes, når vi går tæt på det? Jeg tror ikke, vi kan brændes. Det kan vi godt. Det der, det skete bare ikke, det der. Bare begge to! Panik! Hey, jeg kan spise. Jeg er fuld nu. Ja, du spiser også det hele. Spiser dit også? Jeg tror vi... jeg tror ikke, man kunne... Jeg tror vi... Så du ikke mit kød op på? Jeg tænker bare, at det kan spise det hele. Det var min kanin. Jamen, jeg har mad nok. Jeg skal jo overleve, Allan. Du sagde selv, at du skal nok sørge for at overleve. Ja, det er selvfølgelig ret nok. Koste mig, hvad det vil. Ja. Op. Det er en grotte der. Der er et eller andet i teltet, der bevæger sig. Nej, det mener du ikke. Jo, der. Ja, så er det vinden. Men kan du ikke se, det bevæger sig? Det bevæger sig meget, meget weird. Ja, det er mega spooky. Virkelig weird. Lol, gik du derind? Jeg gik igen. Hvordan fuck gik du ind? Jeg går igennem. Jeg kan ikke gå igennem. Nu er jeg uden for teltet. Jeg kan ikke gå igennem. Prøv at se her. Følg mig. Ups. Jeg kan ikke gå med. Der er en meget stor åbning. Ved mig den ikke åben. Ind. Ved mig den lukket.
Weird. Og de er host måske, det kan godt være. Hvad med alt? Nå, jeg kan komme ind fra den anden vej af. Og jeg kan bare ikke komme ud igen. Nå, okay, what the fuck? Fuck, det er weird. Der er sådan lidt sådan undergrund ting her. Det er selvfølgelig gå ned først. Kan vi pumpe vand? Pumpe vand? Det er et reb. Oh, what? Ah, okay, vi ses. Damerne først. What? Jeg vil ikke tænde! What the fuck? Det gemmer vi til senere, tror jeg. Det var jeg ikke lige forberedt på. Langt afstand kan de der indianere se os fra. Det er det faktisk ikke. Nogle gange så ser de en på lang afstand, nogle gange så skal de sådan helt op i snotten på en. Det virker bare som om det her det er in the middle of nowhere. Hvad fuck er det her? Merry-go... Hvad er det dig? Nej. Hvad så? Der var... Nå, det er nok den der, okay. Der er en krokodille. Lol! Var den, snappede den efter mig, eller sådan noget lignende? Fuck, jeg fik et chok. Jeg troede, du slog efter mig, men der var ikke noget. Dø nu! Det er den mest fredelige krokodille, jeg nogensinde har mødt den der. Har du... Prøv lige at vente, hvornår mødte du sidst en krokodille? Nu? Du har mødt en! Den mest... Kan du ikke lige slå den? Nej, jeg er der, jeg må klare. Jamen, jeg har ikke mistet dem, ja. Ej, jeg dræbte den! Damn. Værsgo. Det er min gave til dig. Tak. Fucking trofæ, mand. Du står jo bare med den. Fuck. Hvad skal man bruge sådan en hoved til? Fuck, jeg fik meget kød af det der. Du har sådan en hel krokodille om din lille bitte rygsæk nu. På størrelse med en oversized dametask. Okay. Oversized dametask. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skulle kalde den. En stor dametask. Så er du bare sådan en lille pussy. Okay, lad os prøve. Du kunne ikke bare kalde det en rygsæk. Hvis som om man er sådan på vej væk fra det ene, når man løber den retning her, synes jeg. Der ligger et telt med. Der er 2 telt mere. Det er det, vi kom fra! Så går vi på den vej. Så du skal have sådan en kompas op i hjørnet. Kan man få det? Det ved jeg ikke. Det bliver jeg sgu nok mere forvirret af. Hey, jeg dræbte en fisk! I got it. Altså, du behøver ikke noget fucking spyd. Jeg har lige dræbt en med fucking økse. Der var en til. Med en økse. Så tager vi lige den der store hammer der. Kajas. Hey! Og den er død! Kajas going ham. Hvad fuck er det? Den der hjorten står bare og kigger og tænker, what the fuck har jeg i gang i? Kan man ikke bare lave et spil? Jeg har et weak spear lige nu. Ja, det undrer mig ikke, at du har weak spear. Look at my pointy stick. Lol, du kan sgu da bare samle fiskene op. Du behøver ikke slå dem. Kan man? Ja, der gik ned i vandet, så ser en fisk, så kan du bare trykke E på den. Okay, den der kan du ikke. Men de andre kunne du. Nej, det er nok fordi, de døde til at starte med, jo. Nå, det kan godt være. Det kan godt være, jeg har dræbt dem. Ja, se, jeg har en fisk igen. Jeg kan ikke se, at der er nogen fisk på. Med mig viser du bare en pind. Jeg har en fisk. Den her hjort dør nu. Hvor fuck blev den af? Kan du kaste det der spyd efter den? Nej. Hvis jeg kan, så gør jeg det ikke. What? Hvorfor ikke? Kan man? Det kan man! Man kan spyd. Hvis man kan, gør jeg det ikke, så gør du det alligevel efter mig. Jeg ved, om jeg ramte den hjort derovre. Jeg skal fucking nok dræbe den der hjort. I missed. Hey! Det skrækte lyd, der kommer der. Jeg var slagter. Jeg kan ikke have mere kød. Jeg var slagtet alt, jeg kom i nærheden af. Ja, okay. Jeg er helt blevet igen. Jeg har været inde i vandet. Oh my god. Hvordan kan du se det? På dine hånd og sådan noget. Jeg er fucking clean. Du har bare nakket alt, du har set. Min arm er helt ren. Ja, der er teltene her. Hov. Og jeg løb direkte ind i en krokodille. Really? den stod stille. Jeg løb ind i munden på den. Altså, hvis du gerne vil dø, kan du så ikke bare få mig til at hakle lidt der? Og nu er den efter mig. Nej, det gør det ikke mere. Det er fordi, du ligner en fucking lort. Den har faktisk også nogle standarder for at være nede. Det er ikke for hippie, åbenbart. Du er ikke en fucking hippie, what the fuck? Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg ser ud, jo. Du ligner... Okay, jeg skal lige finde på noget.
hvordan man beskriver det, så du forstår det. Når du er så gammel, skal du lige finde på nogle ord, du forstår. Skal du lige google... The Old Dictionary. How to talk to old person, yes. Du ligner lidt sådan en sådan en child molester. Okay, det bliver det ikke meget bedre af i hvert Sådan en fald. børnelokker. Det ligner du faktisk lidt.